Det er Taizabaki. Det er forsvar mod slag og spark. Fire bevægelser. Der er nummer 1. Nummer 2. Nummer 3. Og nummer 4. Fint, så kom her. Så. Det er det, hvordan det kan bruges, hvis nogen slår efter en. Og kaste en, som er nogen samme vægt, som en ser fornemmelse, når jeg gør det på værket. Ja. Og nummer 4.